mere og voksen og smart. Og ud af skolen i en fart. Åh, smukke Sally, hvad skal du nå? Hvorfor har du så travlt? Åh, smukke Sally, når vi andre har det rigtig sjovt, så keder hun sig. Og så går hun sin vej. Gud, altså hvor er I barnlige. Efter en is til mig, hva'? Til mig, så er du sød.